Kan du sige? 1, 2, 3, 4, 5, 6. I dag er det Patricks fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave, for som han ønskede sig jo. Med dejlig chokolade og kager til. Og smiler han, hvor er han glad. Hurra, hurra, hurra. Men denne dag er også rar, for i børnehaven venter mor og far med dejlig chokolade og kagemand til. Og når han hjem fra børnehave går, hurra, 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 så skal han hjem og holde fest, og denne kommer med som gæst for dejlig chokolade og kager til. Du slut, vi råber højt i kor. Hurra, hurra, hurra. Gid Patrick længe leve og sine ønsker opfylde med dejlig chokolade og kager til. Så skal vi lige høre Patrick om noget. Når vi nu råber hurra for, hvad så med det sidste? Skal det være stort eller lille? Hurra. Okay. 5 små og 1 stor, så siger Patrick kan blive 1 år. Patrick kan blive 2 år. Patrick kan blive 3 år. Patrick kan blive 4 år. Patrick kan blive 5 år. Og Patrick bliver 6 år. Hurra! Nu har jeg fået dårlige minutter. Wow, mener. Og på gulvet.